Roser er røde, violer er blå. I mine videoer så, og nu er jeg nået 5K! Ja! Yeah! 5K! 5.000 abonnenter på min kanal. Mange, mange tusind tak. Jeg har tænkt mig at takke jer i dag med en giveaway. Så jeg har en masse make-up-produkter, eller i hvert fald et par make-up-produkter, jeg giver væk til en heldig vinder. Og selvfølgelig så er det en vinder her fra Danmark af. En af mine elskede abonnenter. 5 gange 1000 tak for alle de abonnenter, jeg har fået på den sidste tid. Jeg er super duper taknemmelig. Jeg elsker jer alle sammen. Så høj, helt mit hjerte. Nå, men lad mig bare vise jer, hvad I kan vinde i denne her video. Den første ting er denne pose skumfiduser fra Haribo. Fordi det ved at blive den tid på året, hvor man gerne må slikke lidt. Så giver jeg denne her Smoky Eyeshadows palette fra H&M. I sådan nogle her lidt rosy colors. Og jeg elsker den her palette. Så giver jeg den her Fake MAC læbestift væk i farven 06. Den her smuk lyserød farve. Og den er by the way fra AliExpress. Så giver jeg også den her Elf Clarifying Pressed Powder væk i farven 1302 Honey. Og det sidste, så giver jeg også den her lille teknik mascara væk. Selvfølgelig, nummer 1, du skal abonnere til min kanal. Nummer 2, du må meget gerne like den her video. Og nummer 3, så skal du skrive din e-mailadresse eller telefonnummer ned i kommentarboksen, så jeg ligesom kan kontakte dig og skrive til dig, hvis du vinder. Og hvis jeg havde glemt at sige det så mange gange, tusind tak, fordi at jeg har nået de 5.000 abonnenter. Jeg er super stolt over at have nået de 5.000 abonnenter. Jeg synes virkelig ikke, det er så lang tid siden, jeg lavede en 1K sub special. Men i dag, så blev det en 5K sub special. Så håber jeg snart, vi kan nå op på 6.000, 7.000, 8.000 og 9.000. Og måske på et tidspunkt rundt de 10.000 abonnenter. Det kan være, der kommer endnu en giveaway til den tid. Så helt klart, så er vores mål at komme op på 10.000 abonnenter. Så helt klart, gå ned og abonner, hvis du ikke allerede gør det. Jeg elsker jer super duper meget, og jeg glæder mig til at se jer i mine næste videoer. Jeg håber virkelig, I har lyst til at følge med på kanalen. Husk at deltage i den her giveaway. Subscribe til min kanal, like den her video og skriv din e-mail eller telefonnummer ned i kommentaren. Og vi ses snart igen. Vi ses i mine næste videoer, i mine fremtidige videoer, hvis man kan sige det sådan. Jeg elsker jer super meget. Hej hej, vi ses i fremtiden.